Hej, det er mig, Marius, og ja, i dag vil jeg bare lige vise alle de ting, som sådan er gået lidt i stykker for mig, mens jeg står på løbehjul. Her er min lillebrors forgaffel, som gik i stykker, som jeg så fik, fordi han ikke brugte dem. Her er mit dæk. Det kan I se, at der ikke er det værste med, men her er alligevel en gang sad den sådan, der flækker sig af. Ja, her, det var mit baghjul. Det flækkede. Her kan du se mit baghjul. Den her, den sad herinde, og så var den lukket selvfølgelig, som det her jo. Ja. Det skete, da jeg lavede en tailwhip. Jeg ved ikke helt med det her, det var min lillebror, der kørte på det. Her har jeg noget grip, der går i stykker fra Niels. Og så har jeg min håndtag. De er ikke engang brugt endnu, men noget så. Jeg gemmer dem til den dag, jeg får brug for dem. Her er en lille dims, der sidder på mit, normalt sidder jeg sådan her på et Strictly UV. Sidder det her på et V3. Men den knækkede ligesom af, og det er bare plastik til. Ja, og så... Ja, så tror jeg ikke rigtigt, der er mere. Men det var bare lige de ting fra mig. Så ses næste gang, jeg ser en video. Hej. YouTube.